Ja, SMART står for Self-Management and Recovery Training, og det betyder, at man går ind og tager ansvaret for sig selv, og man arbejder for at få det bedre. Man arbejder med i SMART-møderne, det er fastholde og bevare motivationen til at lade være med at gå tilbage til sine dårlige vaner. Det er det mest centrale. Det næste, man arbejder med. Når man går ud af en dårlig vane, så vil man uværligt støde på trangen. Trangen vil komme, når man holder op med en dårlig vane. Trangen til at ryge tilbage i en dårlig vane vil komme. Så man er nødt til at have nogle rigtig gode værktøjer til at modstå trangen. Det næste, man arbejder med, det er mere det kognitive område. Det er mange af de urealistiske tanker og forestillinger, vi gør om os selv og omkring tilværelsen, som vi har brug for at skabe nogle nye, mere sunde tanker og dermed også følelser for os selv. Der er en del af de tanker, man går og har om sig selv og omkring tilværelsen, som både er urealistiske og skadelige for en selv. Det sidste punkt, man arbejder med, som er centralt for, at man på den lange bane kan holde sig fri af stofmisbrug, det er, at man får skabt en anden form for balance i sit liv. Og det er meget det eksistentielle område, man kommer ind på her, at folk går ind og kigger på, hvordan får jeg overensstemmelse mellem de værdier, jeg har, og det, jeg rent faktisk gør. Og hvad skal jeg gøre for at tage ordentligt vare på mig selv, sådan så jeg har det godt med mig selv og min tilværelse. Og det er det, der kaldes livsbalancen, kan man sige. Så gå ind og få en ny livsbalance, hvor de dårlige vaner, hvor der ikke er plads til dem mere, hvad bliver det centrale. At være så smart med at holde mig på sporet.